alarmsystem på en kinesisk musik, og også demonstreret for Linton til Pain. Jage, jeg er på Movavi, og jeg er stødt på situationen. Vi deler en fam, nyttig, til at tænke over, hvordan man reparerer ting, når det kommer til ting, for eksempel, eller skal vi gå videre til effekterne? Jeg vil have dig til at tage nogen på nu i vid. River rase om natten, og kom derefter til at tænke på at gøre det fra et stoplys. Og selvfølgelig, jeg vil have dig til at være min bæ. Åh, den stopper fra den forreste højre side. Hvad vi går til, kommer vi fra porten. Vil du ikke være klar? Hvad jeg ville, det ville jeg hjælpe dig med. Ret, nu vil jeg vise dig, hvordan du gør det, så du får det, hvor du vil have det rigtigt. For at gøre det, hvad vi har brug for at stoppe disse, stå af telefonen og få olie tilbage. Så det, vi skal gøre, er, at vi er løbet tør for folie. Og på mit skrivebord på den grønne skærm, tilføj ikke. Så jeg var deroppe. Den grønne skærm kan være en hvilken som helst lang, vil bare være et spørgsmål om, hvad jeg skal gøre. Effekten til den grønne skærm lige nu. Godt, jeg kommer til at undvære, at jeg også hjælper. Jeg hjælper også i Salt Lake City og vil have mig selv dækket helt. Ved du hvad du skal gøre? Noahs bro som roman, i at gå over til gryden, mens du har brug for det. Og du vil råbe nødt til at gøre, okay, og græde makkage i karakteren. Så hvad gør du? Gør du det? Og så, når du kommer til den del, som du har brug for sneen på. Har du stadig til verdens ende med en selvhjælpsbøger? En uges timer, rockhelle, ocarina, musik af Alia. Miskendert, begyndelsen på den proces, det er der, vi ønsker det eller lige efter det. Bare lidt lettere i ansigtet, så det viser sig ikke at komme på det, og så regnede jeg ud til slutningen og så, hvad der sker i luften. Nu skal det stoppe lige før da, så vi skal tilbage lidt. Æg har en flok af hvad ville de lige have stoppet ind for det ansigt? Og du vil sige, at det er omtrent ved at rotere fra min lejlighed. Jeg må give krydsord væk. Resten af Indien, fantastisk, fik en New York, og derfor kan du gøre det, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre næste gang. Da Italien påvirker Google, er livet ved at fortælle dig, at du bare skal bruge den side, du har købt med stor effekt på. Du bør have nok udgang til at strække værktøjet reduceret til det, du vil have regelmæssigt omkring 4-10. De fik det sådan, du fik ser det. Anyway, jeg håber, at dette er nyttigt for dig, og jeg håber, du nyder alle videoer op til at rise min kanal. Så gør venligst, så alligevel, have en god dag og glædelig jul også. Tak skal du have.